i gang. Sidste gang, inden vi startede, du mærkede det sådan en skala fra 0 til 10. 10 var det sværeste, og den 0 mærker man ikke mere. Så du starter med 7, og så du har forløst det 7 forskellige følelser fra forskellige aldre, og så snævret ned til 4. Ja. Og det var den issue, den problemstilling. Hvad kunne du godt tænke dig i dag? Selvværd. Ja. Det er fint, for det er også sådan store emner. Så der er muligheder for, at der forskellige følelser fra forskellige aldre kan komme ind og forløse det. Lad os se. Så det er så minimum 5 og max 10 følelser, vi skal prøve. Okay, vi skal lige have lidt stillhed, og så tune ind. Og du kan også lige sende intentioner op, og se, hvad er det, du gerne vil arbejde. Så jeg er forbundet med din energi. Klokken A, B. Gusu, Kisu. B1, B3, B5. Conflict, creative insecurity, terror, unsupported, wishy-washy, unsupported, ustødt. Lad os se, om det var din, er det følelse, er det inherited, er det absorbed? No. Fra 25, efter 25, efter 30, mellem 25 og 30. Ja, lige på 25, 26, 27, 28, 29, 29. På 29, og du følte en eller anden måde ustøttet. Du fik ikke nok støtte af nogen i omgivelse. Er det nogen umiddelbart pop op? Hvis det ikke, det er også okay. Ja. Det siger jeg. Så. Ja. Så er vi videre med. Nej. Så vi får løst dem, så du lukker bare øjnene, slap af og dyb indånding. Jeg strøger den over for dig 3 gange. Så er det forløst. Er det okay? Ja. Hvis du vil gerne sige noget, så bare sig det til, altså, hvis du har nogle kommentarer. Så går vi videre. Hvis der er en drop to emotion, contributing to selvværd, manglende selvværd. Giver det mening? Skal jeg sige manglende selvværd? Jo, det passer fint. Kolon A, B. Gusu, Kisu. B1, B3, B5. Conflict, creative insecurity. Er det sådan noget med kæreste at gøre? Jo, det står jo også, ja. Så. Selvom det er sådan, handler om en relation, så er der altid mange forskellige følelser, der sker jo mange forskellige ting. Så overlapper nogle følelser, eller helt noget anden følelse ind i samme episode. Altså man mærker jo mange ting på en gang. Så lad os se om kan vi få løst det nu? Ja. Okay, så vi får løst det. Så kommer der lidt mere af det med selvværd. Nå. Ind i kroppen. Godt. Det virker som om du bliver større, eller lidt højere. Okay. Så går vi næste. Hvis der er en drop demmer, så ligger det der selvværd. Kolon A, kolon B, Gusu, Kisu, B1, B3, B5. Conflict, creative insecurity. Det betyder, jeg tror vi har haft det den før, men det er den kreative usikkerhed, din kreativitet, eller bare sådan en eksistens af dig selv, at det er usikker. Ja. Så det hænger sammen med dine emner. Lad os se.
generationsfølelse, eller inherited, observeret, en egen. Okay, så før 25, efter 25, efter 30, mellem 25 og 30, lige på 25, 26, 27, 28, 29, 30, 29. Er der noget med kæreste at gøre? Nej, det er det ikke. Det er en anden tidspunkt. Men lige på 29, så har du haft det usikkerhed. Er det nogen, du kunne tænke på? Det er okay. Du føler dig bare usikker på det tidspunkt. Så lad os lige få løst det. Det må vi godt. Sådan. Så det er for løst. Okay. Det var mig, der så afslappet i dag. Okay. Men jeg kan stadigvæk mærke den krop, så det kan jeg også lige sådan være opmærksom på, at det ikke begynder at sådan aktivere hovedet, men sådan prøve lige at komme ned i kroppen. Jeg kan mærke mig mere. Det er bare lige sådan en boble indefra, og så komme op. Og så lige for sådan at blive lettet, ligesom champagne, ikke? Så bare sådan, lige præcis. Så det var også fint. Okay, vi går videre. Is there any trouble emotion contributing to self-worth? Ja, kolon B. Du behøver ikke tænke på, at det er helt okay. Fordi det er så smart med den intelligens af universet og den altså underbevidsthed, at hvis det var vigtigt, dukker op lige inden for sekunder. Ja. Hvis det ikke dukker op, så er det okay. Men der er muligheder for at få løst den. Så det er derfor, det ikke kommer op. Så det gør vi bare. Vi får løst det. Confusion på 2. Okay. Så det er for løst. Det er som om den her et eller andet følelse af forvirring, der har du mistet for balance. Så det er pludselig, jeg kan mærke, at den du tippede til venstre, og så du kommer lige i midten igen. Så. Det var det. Jeg føler mig meget let nu. Okay, fantastisk. Hvordan er det? Hvorhen du føler det? Er det kroppen eller som tanker? Det var ligesom om, at der var noget, der havde tynget mig, der ligesom lettede. Ja. Så det var altså egentlig, jeg bliver ligesom mere og mere fyldt ud inde i kroppen. Ja. Men det vejer mindre. Giver det mening? Eller den tunge ting, som det ikke tilhører dig, der bliver så rødt op. Ja. Så du kan føle dig selv med din egen energi. Og det er jo fantastisk. Du er mere centreret også. Fedt. Vi går videre. Nummer 5. Is there any dropped emotion? Hvilket er distributing til selvværd. Kolon A. Kolon B. Kisu. Gusu. Gusu. B2. B4. B5. Eller B6. B2. B4. B6. B2. Failure. Helplessness. Hopelessness. Lack of control. Low self-esteem. Helplessness. Så du føler dig lidt hjælpeløs på et tidspunkt. Der kommer mange ting fra 29 i dag. Ja. Skal vi vide mere? Nej. Okay. Er det okay, vi har fået løst det nu? Hjælpeløsness. 29 gange. Så er det for løst.
Okay? Jeg har lige set, jeg kunne mærke den her hjælpeløshedsfølelse, der forsvundet. Så var det mere, så igen, den er centreret mere i dig selv, men det var også den sådan en stærke dig, der kommer og siger, jeg kan selv. Det var sådan, ja, så det er bare sådan en begge fødder på jorden og så der. Det er lige meget, jeg kan selv. Det var rigtig godt. Okay, så forløser vi. Det er lidt mærkeligt, at der er ikke særlig meget indhold med alligevel. Vi skal bare fortsætte. Godt. Følelse unsupported. 2. Er det okay? Ja. Godt. Den her gang, så det var mere sådan den følelse er mere sikker, altså selvsikker, der fylder ind i kroppen. Og så du fik mere sådan grounding. Ja. Så mere sådan en tyngde i, at du står i dig selv. Goodie? Du spørger bare, hvis der var nogle spørgsmål, ikke? Ja. Så det var 2 ting, der skete på samme tid. Ja. Så er det helt klart, du har den følelse. Det er naturligt. Okay. Kan vi få løst den nu? Ja, det kan vi godt. Så luk øjnene, og så vi får løst den nervøsitet, hvad der skete. Okay, det er forløst. Hvordan har du det? Det var ligesom om, det føltes som om, det var lidt mere genstridigt. Altså, at der skulle ligesom kæmpes lidt mere her. Ja. Men jeg synes ligesom, det gik sådan ovenud. At der ligesom kom lidt hul igennem opad. Ja, det er jeg helt enig. Normalt så strøger jeg 3 gange, men det er så jeg prøver at strøge den 7 gange, fordi jeg kunne stadigvæk mærke den lidt tunge her. Og det var ikke helt forløst. Så jeg strøg det 3 gange til. Så bliver det lettere. Ja. Så det var dejligt, du har forløst den her tunge følelse. Ja. Helt sikkert. Godt. Jeg tror, det er stor en, du har forløst det. Is there any trapped emotion distributing to the heart, yourself? Yeah. Column B, column A. Busu, Kiso. Column A at A1, A3, A5. Blaming, dread. Fear, horror, peeved, dread. Det betyder, nu har jeg så fået det danske oversættelse, så jeg skal lige fortælle dig det. Forfærdelse. Det lyder stærke ord, men det er sådan en lille bitte en, og så det kæmpe står en. Der er sådan en forskellige nuancer. Bare et ord kan være sådan unuanceret, så lad os lige se, hvornår det var. Var det inherited, absorbed og emotion. Før 25, efter 25. Efter 30, mellem 25 og 30. Lige på 25, 26, 27, 30, 29, 28, 27. 30 år gammel. Familie, altså skal vi vide mere? Ja, okay. Noget med familie at gøre? Nej. Arbejde? Studio? Privat? Jeg ved det ikke, hvad det er. Er det nogen, du kan finde på? Da du var 30 år, så havde du oplevet et eller andet, så det var sådan, okay.
Skal jeg lige spørge, er det det? Ja, okay. Det var det. Godt nok. Det var for nemt. Så smart. Det popper op, og så er det rigtigt. Skal vi vide mere? Nej. Godt. Så forløser vi det. Den er følelse. Okay. Okay, så det er forløst. Godt. Den følelse, som er sådan uvidende, og det bliver bare lige... Og så det er væk. Og så det er jo sådan en anden side er, at når du har prøvet det, så det kan du sagtens klare det. Ja. Så det var den der bare sådan, når man ikke har prøvet det, så kommer den der sommerfugle i mave, eller den der følelse af usikkerhed, og det er godt nok stort ansvar. Det på en måde, det er så naturlig reaktion man får. Så det er fint, at det har du haft, og nu er det væk. Og næste gang, hvis du oplever det, så du ved det, at det er kun i starten. Så det skal nok gå. Så bliver det nemmere til at takle det. Fordi du har lært noget fra den tidligere erfaring. Goodie. Næste. Is there any trapped emotion contributing to selvværd? Yes. Kolumn B. Kolumn A. Gisud. Gusud. A2. A4. A6. Okay. Humiliation. Jealousy. Longing. Lust. Overvældet følelse. Is it inherited, absorbed, or emotional? Yes. Before 25, after 25, after 30, between 25 and 30. Lige på 25, 26, 27, 28, 29, 30. 25. Har du haft en overvældende følelse? Ja, måske. Måske. Jeg ved ikke, hvad det er lige... Nej, det er i orden. Skal vi vide mere? Okay. Med familie at gøre? Med fritidsopgave? Studie? Arbejde? Det ved jeg ikke så. Jeg kan ikke spørge mere. Var det positivt overvældende, eller var det negativt overvældende? Positivt overvældende. Var der måske det sådan, så det var lige lidt for meget, og så var stimuleret. Altså, det er ikke noget, jeg kan huske i hvert fald. Nej. Det er okay. Må jeg få løsningen nu? Yes. Så jeg skal bare vide, det var så positivt. Det var ikke en negativ overvældende følelse. Okay. Det er ligesom, altså når børn, når de får denne juledag, får så mange julegaver, så bliver det bare totalt overvældet, ikke? Og så bliver jeg så ked af til sidst, fordi det var bare overstimuleret. Det kan godt være det. Ja. Okay, vi får løst det. Kunne du mærke noget? Jeg synes, jeg blev sådan blød. Okay. Ja, det var mere sådan. Ja, lige præcis. Altså som, ja. Okay. Så det er mere sådan afslappet. Ja. Du ved, sådan, når man er sådan en glæde og overblædet, så når man også spænder kroppen, og så bliver jeg sådan bare sådan, okay. Det er fedt. Og det er så dejligt, at så vi mærker den samme ting. Så ja. Yes. Så spørger jeg den allersidst. Is any troubling emotion regarding to the city? Nej. Så det var rigtigt. 4 mere. Så er vi færdige i dag? Yes, det er vi. Fedt. Sådan. Er der nogle kommentarer? Altså nej, jeg synes det er meget, jeg er meget imponeret over, hvordan du bare tager fat. Okay. Så ikke engang lige ved, hvad er. Ja,
Jeg har glemt at spørge den her skala fra 10 til 0 til 10. Ja. Men kan du mærke den fremkalde den før? Dengang du nævnte denne selvværd. Ud af 10. Ja, for jeg tænkte faktisk over det, og så fik jeg ikke lige sagt noget heller. Men jeg tror, den var på en 6-7 stykker. Og nu, når du mærker den? Så tror jeg, vi er på 3. Lige på 3. Det var da fantastisk. Ja. Godt. Vi skal lige have grounded det, inden vi siger farvel. Så du ikke flyver bare væk. Så lige lukker øjnene og trækker vejret dybt. Tak. Godt. Og det er dejligt. Ja, det er godt. Så jeg sender den papir, men jeg har glemt det måske, at du nævner den der papir. Det er bare sådan notater, men man skal ikke begynde at dyrke i det, fordi denne følelse er langt væk. Så selvom man prøver at fremkalde den er væk. Så det kan ikke, man kan ikke fremkalde den. Hvis det kommer nogle andre nye følelser, så er det ikke fra den her, vi har arbejdet med. Men så der er nogen, der er klar til at det dukker op igen. Ja. Men ellers fokuser på alle den positive ting, der skete i dig, i din krop, dine tankemønster, dine handlemønster, og det mere energi. Ja. Du er altså velkommen til at skrive til mig, og hvis du ønsker den her altså session igen, så bare så skriv til mig. Ja. At det skal være bagefter. Ja, selvfølgelig. Det var det godt, at du har lige renset det lige lidt inden din store fødselsdag. Det er helt klart, fordi det, som du selv siger, den her selvværd, du selv kommer op med, det var den er vigtigste, for det er jo dine kerner. Og når det er på plads, så kan du så senere hen klar til at lige åbne låg, som du ikke havde lyst til at åbne op, fordi det var lidt hårdt og smertefuldt, ikke? Ja. Men når du er sådan stærk, og udvider din energi, så denne frygt, du har haft det før, det var så stor, men så nu er det så lige måske helvede. Så du har mere mod på, at du kigger på det senere. Ja. Så det er så fedt. Ja. Ja. Alle tider. Men så lige nu, så siger jeg tak for hjælp. Hej hej.